Diablo TV, og i dag rapporterer vi ude for Svendborg Idrætscenter. Og vi er altså her bagved i hallen ved parkeringspladsen, for vi skal med over at lave en Diablo morgenvækning. Hvis du lige kommer med her, det er her over bussen holder, og der skal vi altså der morgenvække de glade unger lige om lidt. Kom med. Kom ind, så kom ind og vække dem der. Men så sniger vi os op her. Shhh, skal helt stille. Shhh. Godmorgen, godmorgen. Det er fra Diablo, der er morgenvækning. Vi skal bare være sikre på, at I er friske til dagens show. Ja, det tror jeg altså ikke helt, de er. De er altså lidt trætte stadigvæk. Godmorgen. Og vi har nogen dernede, der har lidt godmorgen. Godmorgen. Og det er jo altså i aften, det er kl. 18.30, der er det store show. 900 publikummer til The Flying Super Kids. Vi glæder os. Det var noget af en morgenvækning, vi fik givet ungerne. Så står jeg her med direktør for The Flying Super Kids, Lars Godbersen. Godmorgen. Godmorgen. Og som man kan se, nu er du lige fået reddet, men altså, det er ikke nogen joke. Vi har faktisk kommet vækket. Ja, vi har lige rettet morgenåret, mand. Og det er jo lidt ligesom, selvom I jo ikke er sådan nogle usunde rockstjerner, så er det lidt alligevel lidt som det der rockstjerne-turliv, ikke? Det er rock og rull, altså on tour. Og det er jo fedt, ikke? Vi kom her, vi landede klokken 1 i nat. Børn sov allerede, ikke? Og så har vi vores rullende hjem med. Og det er jo fantastisk, ikke? Nu skal vi til Nakskov i morgen. Det er jo meget sjovere, end hvis man skulle ind og bo på et eller andet hotel og pakke ind og pakke ud og sådan noget. Vi ruller bare fra by til by. Og jeg ved egentlig de ting, der udover altså alt det sportslige og altså det, de får ud af det, så ved jeg også, at det siger, at sammenholdet blandt ungerne her, det er noget af det, der virkelig gør det hele værd. Ja, det er klart. Det fællesskab, som bliver opdyrket imellem. Her er nogen på 7 og nogen på 19, ikke? Som i deres fællesskab opbygger et stort show og tiltrækker masser af tusind mennesker, ikke? Det er helt fantastisk, det beskrives. Og de er også sådan, det er også en lille familie, ikke? Hvor de står, de holder lidt styr på. Sådan skal det jo være, de skal lære de unge det. 900 billetter var til salg her til Svendborg Idrætscenter. Ja. De er reddet væk. Ja, det er imponerende. Jo fantastisk. Og det er jo, selvom vi er dybt taknemmelige, så er det jo ikke en selvstændig trend her i Svendborg. Vi er meget, meget heldige med, at folk gerne vil se det, vi laver. Jeg tror, det har noget at gøre med, at det er ægte, ikke? Altså, det gør sgu en forskel, om folk kommer her eller ej, ikke? De kommer til at mærke børnenes glæde og lyst til at optræde, og det tror jeg bare er et fedt alternativ til alt det professionelle noget, der kører ind i storbyerne, ikke? Jeres Danmarks turné har 11 stop, og I optræder var rigtig, rigtig mange mennesker. Hvad er det mest populære, når I sådan der rundt? Hvad høres der størst klapsalver? Jamen altså, det er ikke til at beskrive. Altså, vi har jo en, der kører med 100 hula hoop-ring. Vi har en, der laver en triple salto. Vi har nogle fantastiske danseserier, hvor alting det står helt snorlige. Folk beder mig altid at sige, hvad er det fedeste i showet? Det kan ikke lade sig gøre, vel? Det er bare en palette med alle mulige afvigelser over akrobatisk underholdning, ikke? Og det der er bedst for dig, det er muligvis ikke bedst for mig, vel? Så det, jeg bare håber på, det er, der kommer rigtig mange familier. Og hvis far han går ud efter, han har været til familieshow, uden at vi skyder sig selv, ikke, så er vi ved at nå der til, hvor vi har ramt en bodseje, for vi skal nok få børnene med. Og her om lidt, så skal vi altså have pustet liv i ungerne, så de kan vågne. Og så er det altså i dag kl. 18.30 her i Svendborg Idrætscenter, at 900 glade publikummer kommer til The Flying Super Kids på Sydfyn i Svendborg.